Hej, i dag vil jeg vise jer, hvordan man vælger dele til sin computer, man gerne vil samle selv. På YouTube kan man se utallige klip, hvordan man bygger en computer ud for nogle bestemte dele og sådan noget. Det er også fint nok, men mange har faktisk ikke forstand på, hvad der hører sammen til hvad. Og det vil jeg komme ind på den her video. I kan se, at jeg har lavet sådan en liste over de ting, som jeg skal bruge. Og det er så alle de nødvendige ting. Og man kan starte med at bygge en computer på mange grundlag. Skal det være en hurtig computer, gamer computer, eller skal det være en lille fix en, der kan være i stuen eller noget. Og tit så er der mange, der starter med måske grafikkort eller processoren, altså hvad de nu har lyst til. Men i det her tilfælde, der vil jeg starte med kabinettet, så vi bygger lidt, hvad den nu skal bruges til, og hvor den skal stå henne. Og i det her tilfælde, så har jeg lavet kriterier, at mit kabinet skal opfylde, skal være et MIDI-tower. Og til det MIDI-tower, så kan man få et RTX bundkort, som er et standard bundkort. Og jeg anbefaler, at man bruger edbpriser.dk, fordi de har en masse udvalg. Og lad os lige kigge på den side. Så kan du trykke her, og kabinet. Kommer man ind på sådan den her side. Og så er det smart, der er en masse kriterier her. Så for eksempel, jeg vil have et MIDI tower. Trykker på den. I kan også se, at der er et stort udvalg kontra nogle andre. Så der burde man nemt kunne finde et kabinet, der er efter ens smag. Skal vi se, hvad den kan understøtte af formfaktor. Og formfaktor i det her tilfælde, det er bundkort type størrelse. Og vi vil have det almindelige tekst. Og igen kan I se, at der er meget at vælge imellem. Vi kan også vælge den her, hvis der er sådan nogle. Og det var det. Kan vi faktisk, og så trykker man bare søg. Og så kommer der en masse kriterier op. Men jeg har allerede fundet et på forhånd. Og det er det her. Og det koster ikke ret meget. Og det opfylder mine krav og sådan noget. Og der er lidt info her. Med det er hvor mange harddiske den kan understøtte. Harddisk er den her størrelse. Og det er der også her. Og det her, det er DVD-drev størrelse. Hvis det var SSD størrelse, så var det 2,5 tom. Men det er ikke nogen standard port af her. Og det var så lidt om kabinettet. Skal vi videre i teksten. Så skal vi vælge noget RAM. Og man kan vælge noget, der hedder DDR, DDR2, DDR3 og DDR4. Og DDR4 er det nye. Og det er selvfølgelig noget hurtigere, men det koster også noget mere. Og men i mit tilfælde, så siger jeg, at jeg kunne bare godt tænke mig noget DDR3. Altså, så siger jeg, jamen, det skal i hvert fald være 2400 MHz hurtigt. Altså, det er ikke så vigtigt. Det er bare lidt med noget hastighed, og det er lidt begrænset, hvor hurtigt man kan mærke forskel på, lad os bare sige 2000 MHz til 2400 MHz. Så det er ikke så væsentligt. Selvfølgelig, hvis man går op i det, så er det væsentligt, men om vi bare skal have noget til at virke og bygge, så er det ikke så vigtigt. Men lad os lige prøve at finde nogle RAM, for eksempel. Gør sådan her. RAM. Så kommer de alle sammen frem her. Og lad os sige, starte med hukommelsesteknologi. Der er lidt forskelligt her. Og vi skal bare have den her. Det er en anden type. Der er også en anden type. Vi skal bare have standard DDR3. Selvfølgelig også masser at vælge imellem. Så kan man jo alt med hastighed og lignende her. Det er også en type, altså en måde man kan holde styr på, hvor hurtigt ens RAM er. For det her påvirker nemlig også ens megahertz.
Her kan I fx se 2400. Og altså, jamen lad os sige, at vi bare godt kunne tænke os sådan nogle. Så vi ligesom har skrevet vores kriterier, ikke fordi det er vigtigt. Og der er også mere, man kan vælge her. Her CAS. Det er også noget med hastighed at gøre. Og jo lavere tallet det er, jo bedre. Så sådan fungerer det. Altså vi kunne godt gå ind og vælge noget, men lad os sige, at vi bare vil måske finde noget billigt noget. En billig det der træram. Så lad os prøve at skrive søg. Og se hvad der sker. Vi har allerede søgt efter pris. Og lad os sige, at vi vil bare have en enkel 8 GB RAM klods. Og lad os kigge lidt på den. Kan I se her. Det her, det er standard RAM-sokkel type. Så det er det mest normale. Når vi er nede og snakker bærbar, så hedder det noget andet. Men det er standard til almindelig stationær bundkort. Og ja, det ser fint ud. Altså RAM kan altid ændres, især med megahertz, hvis man lige pludselig finder ud af noget. Så men det var lidt om RAM. Videre til. Så har jeg valgt en CPU, og vi kan lige kigge på den. Jeg har læst mig frem til, og det gør I sikkert også, når I skal vælge udstyr. Og finde ud af, jamen, hvad er mit behov, hvad er godt, og hvad får man meget for pengene, og bla bla bla. Og i mit tilfælde, så har jeg læst mig frem til, at man får meget for pengene, hvis man vælger den her processor. Okay, cool nok. Samtidig skal jeg jo huske på, at jeg valgte DDR3. Og så nu vælger jeg også den her i7'er, og den har en bestemt sokkel, og det er den her. Så de her overvejelser, jeg tager her nu, påvirker mit bundkort. Så det skal man huske. Men tilbage her igen. Kigger man på specifikationer, og der kan I se, at jeg kan godt tænke mig den her, og den har den her socket, som jeg også har skrevet i dokumentet. Nå, fint nok. Videre. Så skal vi til næste sted. Og der siger vi, at vi skal til grafikkort. Så ser vi lige, hvad jeg har fået fat i. Og ligesom igen med processoren, så har jeg måske læst mig frem til, den får man meget for pengene, og ja, koster ikke så meget. Og som sagt, det kommer altid an på, hvad du bygger. Så er der også en masse kriterier. God idé at lige kigge lidt på udgangene og se, om det er noget, man er tilfreds med. Og så er der en lille specifikation her med grafikinterface. Og det nye, det er 3.0. Og hvis I nu har et bundkort, hvor I kan se, jamen det har 2.0 eller 2.1, så understøtter det stadig. Det er bagudkompatibelt. Men det vil ikke kunne yde sin fulde ydelse. Og så kan man altså diskutere, hvor hurtigt det er. Der er en smule forskel, men om det er noget, man kan mærke, det vil jeg ikke kunne sige. Men det er fik også noget, man lige kunne lægge mærke til. Og jamen, så siger vi, at jeg vælger det her. Super. Så videre. Så er vi kommet til bundkorten. Og nu har vi jo en masse kriterier. For eksempel, at det skal være et ATX, og det skal være DDR3, og vi skal have den her socket. Og nu står der 2400 MHz her. Og det behøver jo rammen jo ikke at være. Altså, men lige i det her tilfælde, der er den, og det er højere eller mindre, det kan man jo altid ændre på. Det vigtigste er bare, at man ligesom gør op med sig selv, om hvilken DDR-version man nu har. Så
så burde det være lidt nemmere at kunne finde sit bundkort. Men lad os nu bare prøve at finde vores bundkort her. Går vi lige ind på der. Kommer vi ind der. Så har vi selvfølgelig en formfaktor. Her, ATX. Processorsocket. Den der. Yes. Og RAM-teknologien. Det var der. Så kan man jo som sagt, som jeg også lige sagde før, med megahertz og sådan noget, men altså hellere finde sit drømmebundkort på de her kriterier kontra megahertz. Så kan man bare søge, men jeg har jo allerede snydt lidt, så skal vi lige se hvad jeg har fundet. Og hvis jeg også lige lader mærke til, så står der også PCIe 3 her. Og det kunne jo også være et kriterie, når man fatter et bundkort, fordi at vores grafikkort har jo 3.0 port. Hvis man ligesom vil have det maksimale ud af den portmulighed her, så er det jo bedst i overens med hinanden. Bundkort, der har 2.0 eller 2.1, de kan jo godt understøtte 3.0. De kan bare ikke køre båndbredden, som 3.0 nu kan. Men nu er vi herinde på vores bundkort, som jeg fandt. Så I kan se her ATX. Den rigtige sokkel. Og vi har fundet nogle RAM, der kunne det. Altså, der i hvert fald kan køre 2400. Vi kunne også godt finde nogle RAM, der kører det her som maksimal. Og så kan man sige, jamen det her bundkort, det er jeg helt vildt glad for. Det er lige mig. Der er lige de porte, jeg vil have, og bla bla bla. Så nogle ting, og så siger jamen så kan vi da måske lige få lidt hurtigere RAM, hvis det skulle være. Så kan man bare gå ind og ændre nogle bagefter. Man kan tit komme til at ændre på ting og sager, når man skal vælge ting. Men ja, der er jo også en masse specifikationer her. Og I kan se, at den har en masse SATA på det, 6 styks. De kører 600, så de kan overføre 600 megabyte internt. Der er også noget, der hedder 300, og det er så lige halv hastighed på 300. Ikke? Og det her, så skal man så også sørge for, at sit harddisk har 300, hvis man, eller hvad hedder det, 600, hvis man vil have det maksimale. Så der er en masse ting, man også skal holde øje med. Så, men ellers ser det fint ud, så kan man se alt her lignende. Så der følger der 2 SATA-kabler med, så kan man lige tænke over. Og I kan se her, den har et styks 3,0, så det er jo rigtig godt. Og når der står 16, så betyder det, at det er til grafikkortet. Hvor at for eksempel den her, kunne man måske godt tro, jamen, så er det jo også til grafikkortet. Nej, det er bare en mindre port, hvor man måske kan putte netværkskort, flere USB-stik ud bag til, eller et lydkort. Hvem ved? Og det samme har den port også. Så der går man lige ind og nærstuderer. Nå, okay, jamen hvad er de forskellige port? Hvad er det, der er 3? Nå, det er den der. Hvad er der 2 af? Okay. Så, og det er det selvfølgelig rammene. Så der er ramportene, så der er 4 styks ramporte. Så, men det var det. Så er vi kommet til strømforsyning. Og der var masser af ledninger, og folk kan godt blive lidt forvirret over det. Men det er ikke så slemt alligevel. Vores første kriterie det er, at det skal være en minimum 500 watt. Og det glemte jeg lige at vise jer inde under grafikkortet. Så I får lige lov til at se det. Så, og det står lige her. 500 watt. Super. Og så har jeg skrevet 24 pin og 8 pin. Fordi at det har bundkortet. Og det dobbelttjekker vi lige også lige.
Det er portene på selve bundkortet, som er til selve alle komponenterne og CPU'en. Og se, så står der her, strømkontakter, 8 pin og 24 pin. Nå, okay, super. Det er vores kriterier. Hvis vi nu havde et lille kabinet, så vil en almindelig strømforsyning ikke kunne passe. Så skal man virkelig gå ind og kigge på målene og nørde i, jamen, hvad kan det lille kabinet tage af strømforsyninger. Men i vores tilfælde er det et almindeligt ATX tower, og det betyder også, at den kan tage almindelige strømforsyninger. Men vi kan da godt lige prøve at bruge vores søgekriterier til at finde en strømforsyning. Trykker her. Og så kommer der en masse kriterier. Så siger vi bare, at vi skal i hvert fald have en minimum af 500 watts. Her. Og jamen, så skal den i hvert fald have en 24 pins. Og så, ja, der er faktisk også den her mulighed, at man kan tage den af, så det kan blive til en 20 pins. Og det er vi måske mere interesseret i, også fordi der er flere valgmuligheder. Så ja, lad os tage sådan en. Og 8 pinden kan jeg lige se, der kan vi, det kriterie kan vi ikke lige have, men lad os holde øje med det. Vi prøver at søge. Så kom den frem her. Så er der jo masser af strømforsyninger. Der er, ja, de koster jo nogle gange ingen penge. Men jeg synes også, det er lidt vigtigt, at man køber en strømforsyning, som er lidt god kvalitet, fordi at hvis der er noget galt med strømforsyningen, så kan det også tit futte en masse ting af. Så jeg vil nok anbefale, at man køber en god strømforsyning. Og Cooler Master er kendt for at lave nogle gode produkter, så vi vælger bare den her. Selvfølgelig også, jo dyrere, jo bedre burde de jo blive, men nu tager vi den her, fordi ja, den ser fint ud. Nå, så går vi ind og kigger på kriterierne. Og her står alle kablerne. Så for eksempel, jamen her er vores 24 pin, det er jo meget godt. Og så er der vores 8 pin, som også er god. Så, og for lige at, når I kigger på alle de her kabler og sådan tænker, jamen, hvad er det for noget? Så har jeg jo lavet sådan en her fin en. Liste over, hvad de forskellige ting er. Som I kan for eksempel se den her. Jeg lavede det som billedsvisning med, at de øverste her, og det starter herovre på venstre, så den her er til den der, og den der er til den der, den der er til den der, ikke? Og så derudad. Så her har jeg beskrevet det meget godt i, hvad de forskellige ting er, og hvad de bruges til. Her, den bliver brugt til at give CPU'en strøm. Der er nogle bundkort, hvor man kun behøver at give den 4, fordi den kun har 4. Så man har mulighed for at klikke den fra hinanden. Og det samme her, det er et store stik, som også giver strøm til bundkortet. Der er også de gamle bundkort, der behøves man kun en 20'er, så man kan klikke de 4 fra. Men ellers er det jo 24. Den her, den er til f.eks. harddiske eller DVD-drev, som giver strøm. Og der er 6 stykker af dem. De er her. Og så er der en enkelt floppy pin. Jeg bruger det ikke så meget i dag, men den følger med. Det er faktisk den her, minien. Kan I faktisk se, det står også her, minien. Så ja, og så skal grafikkortet tit også have noget strøm. Og de står her og her. Og der er nogle grafikkort, der bare behøver en 6 pins, og så er der nogle, der skal have en 8. Så man har mulighed for at skille den ad, og så følger der endda 2 med. Så det er jo fikst nok. Og de her, sådan nogle Molex, kalder man dem på dansk,
Det er sådan lidt ligesom sådan nogle, ja, hvad kan man kalde dem? Lidt som stikkontakter. Man kan tit bygge noget ovenpå, altså måske tilføje nogle flere PCI, eller tilføje noget fan control, 3 og 4 pins. Det er sådan lidt, de kan bruge lidt til alt muligt, og dem er der så 3 af. Så det står også her. Så det er sådan lidt, hvad de forskellige kabler gør, og hvad man kan bruge dem til. Så det håber jeg lige, at de blev lidt klogere på. Det var så lige alt om strømforsyninger. Og så går vi bare videre i teksten. Så er der med harddisk. Og så har jeg skrevet nogle kriterier her. For eksempel at harddisken det skal være en intern harddisk. Altså den skal sidde inde i computeren. Og vi læste frem til, at den havde 2,5 toms plads. Altså sådan nogle skuffer, kan man sige. Rum. Og det er også et kriterie. Selvom det er standard intern harddiske, så man skal nok stadig holde øje med det. Og så at den har SATA som understøttelse. Det har alle harddiske også nu i dag. Så, men det er bare sådan altså, hvis man virkelig skal kigge på noget vedrørende tilslutningsmuligheder og installation. Men hvis man nu skulle nørde lidt mere i det og sige, nå, hvad kan man ellers holde øje med? Så kan man for eksempel holde øje med, nu er vi nemlig gået ind på bundkortet, og så kan man for eksempel se, jamen, hvad er det for en type SATA, altså hastighed? Og det er en 600. Og 600, jo højere tallet er, jo bedre. Der findes også 300. Og en sjov ting, hvis man nu skulle kigge på det, der jamen understøtter ens bundkort ind i SATA porte, og det står så her. Den har 6, så det er jo fint. Så hvis vi lige kigger på igen, så jeg har fundet en harddisk, så opfylder kriterierne, og så kan I lige se, hvordan det skal se ud. Ja, det er en 600, altså man kan godt få en 300, men så får du bare ikke den fulde maksimale hastighed på overførsel, så dataoverførsel, ikke? Så de 600, det betyder, jamen det er 600 megabyte per sekund, hvor at den 300, det er så kun 300, så men det er det, ikke? Men det kan stadig godt køre. Og så kan man også kigge på, jamen, hvor hurtigt er disken. Hvor hurtigt disken er jo hurtigt den også til at læse. Så det er jo også fint nok. Her. Man kan godt få nogle høje, man kan også få nogle, der er lavere. Så ja. Og så burde vi også se her. Så står der størrelsen. Og det er 3,5 tom. Så det er jo super duper. Det står også heroppe. Så det er jo som det skal være. Og så også her, jamen det er altså en intern harddisk. Så det er jo ligesom det skal være. Det var så. Så er vi kommet til DVD-drev. Og mange nye DVD-drev er også udstyret med, at man skal tilslutte SATA-kabler. Så det er jo, ja. Der er også nogle ting, man lige måske kan holde øje med, at jamen altså, det skal være 525 tomme, og selvfølgelig SATA-kabel, ikke? Og hvis I undrer lidt over med de her 7-pins SATA-kabler, hvor at herover, jamen der står der 15 pin, og det er jo strømkablerne, altså effektkablerne, som er her, ikke? Men de her 7-pins, bare for sjov, hvis man lige googler det, så har I sikkert også set den før. Så er det jo de her kabler. Bare sådan nogle her, ikke? Almindelige, så man kan overføre data. Så det var det med det her. Men lad os nu kigge på
lad os kigge på det drev, jeg har fundet. Og se, hvad det opfylder. Der er en masse med skrivehastighed og sådan noget, hvis man går op i det. Og her, modellen, det er en 525, så det er jo sådan, vi gerne vil have det. Og jamen, det er SATA. Så det er jo også SuperDuo her, også SUPEN, som jeg lige viste. Så det er godt. Så det er, altså, det er det. Altså, ja, man kan gå op i med hastighed, hvis det endelig skulle være noget, men det er ellers det. Så er det sådan lidt ud over det sædvanlige. Det er jo ikke noget, man har behov for. Men tit når man så køber en processor, så får du sådan en standardkøler med. Og hvis du nu gerne vil vælge en anden CPU-køler, så er der også lige nogle kriterier, man skal kigge på. Så der er selvfølgelig, den skal understøtte den sokkel, vi har. Og så er der selvfølgelig også noget med højden. Ja. Det må jo ikke være højere end hvad kabinettet ligesom er bredt, kan man sige. Og det er lidt sjovere, når vi lige også snakker om højde, så skulle vi faktisk også have snakket om længde her. Og det fik vi ikke lige gjort. Men nu kommer vi lige ind på det. Tit det der med højde og længde af sit hardware i sit kabinet, og ligesom man skal ligesom finde ud af, om det kan være der. Så er det jo faktisk en god idé ligesom at gå ind på producentens hjemmeside og ligesom se, jamen, hvad er det for noget? Altså, her der kan man fx se, hvor bredt det er. Men det er jo sådan altså fra kant til kant. Så det hjælper også ikke sådan sindssygt meget. Og lige i det her tilfælde, der kan man se i kabinettet, og det kabinet, vi har valgt, at der ligesom er en væg her. Så man kan ligesom se, at grafikkortet må ikke ramme den væg. Ellers er der ballade. Så kan vi se her. Så har man faktisk mulighed for at fjerne den væg her, så man ikke kan få flere harddisk ind. Og altså i det her tilfælde, så vil grafikkortet jo ramme den væg, hvis det ikke var blevet fjernet. Så det er jo ellers et meget smart kabinet, vi har med at gøre her. Men så kan man så sige, ja, så kan man faktisk se her, jamen, hvis jeg nu gerne vil have den væk, så jeg kunne få flere harddisk ind, ja, så må mit grafikkort ikke være længere end det. Og så er så maksimal længden. Så lad os lige undersøge det, om vi egentlig skal pille den der ud. Så vi går lige på grafikkortet. Og ser. Og ruller ned. Og så ser vi, jamen, der er ikke noget med noget længde her. Jo, dybde. Så næsten 27. Og vi kan få det op på 28, så det er sådan lige, det er en centimeter. Så det er jo lige tøllet, kan man sige. Man kan også sige, at lad os sige, at man har fundet et grafikkort, hvor at strømstikkene faktisk sidder i vejen for den væg der. Så har man jo mulighed for at tage væggen ud. Og når man så tager væggen ud, så har man jo stadig, som vi så på billedet her, man har stadig mulighed for at tilføje harddiske her, og så er der også harddiske herop, og så er der til drev her. Men det er sådan nogle ting, man skal undersøge. Men så kan man sige, hvad så med højden? Jamen, vi kan jo lige se, hvad højden er. Så man kan jo bare google kabinettet, så gør vi det. Og så er det en god idé at gå ind på producentens hjemmeside og se, hvad de har. Kan I se her? Der er også nogle billeder her. Så hvis I går under spec, kigger der, står der faktisk noget her. CPU-køler. Makshøjden. Det må så være 16 cm. Så skal vi lige se, hvad det bliver til. Så kan vi jo kigge på den, jeg har fundet, og ligesom se, om den opfylder
det, som Katrine siger. Så 16 cm eller 160 mm, ja. Lad os se. Hvad var faktisk en højde der? 12,5. Så det går lige. Så den hugger jeg. Og jeg har jo selvfølgelig fundet den på også, at den har... Jeg skal lige se den sokkel der. Den er der. Så det er jo perfekt. Så det er så det skal være. Så er det videre til kabinetblæser. Man kan jo godt tilføje flere blæser i et kabinet, fordi tit så kommer der kun måske en eller to blæser med sit kabinet, når man køber det. Og så kan man ligesom også sige, jamen, hvor mange blæser kan der egentlig være i mit kabinet? Og så er det jo selvfølgelig også en god idé at gå ind på producentens hjemmeside igen. Og så kan man ligesom se, den understøtter både en 120 og en 100 eller en 140 i fronten. Og bagtil så er der en 120, og der er nogle specifikationer på den, fordi at det følger nemlig med. Ellers så kan du, eller man kan også tilføje en mindre fan, hvis man har lyst til det. Og så er der også mulighed for at sætte en 120 i siden. Så i det her tilfælde kan man faktisk tilføje 220 ekstra til sit kabinet. Så det er jo, det er jo også en mulighed. Og det er jo lækkert nok. Så se her. Det er jo en 120. Skal jeg se, hvad jeg har fundet. Jamen, jeg har faktisk bare fundet et af Cooler Masters igen. Fordi så, ja. Og så er den silent fan. Hvis man går op i det. Som sagt, det eneste kriterie er jo, at den bare skal være 120. Man kan selvfølgelig også gå op i noget tykkelse. For eksempel her, den er 25. Man kan jo godt få nogen, der er 15 eller 12, tror jeg helt. Jeg er ikke helt sikker. Men i hvert fald mindre end det her. Og her er der fx også tilslutningsmuligheder, hvis man går op i det. Og som sagt, man kan putte en 4-pins Molex, og dem havde vi jo et par stykker af. Eller bare en 3-pins stik, som typisk sidder på bundkortet. Ellers kan man også bare købe en Molex, hvor at der måske følger 4 3-pins med. Så er der jo masser af muligheder. Og så er det også hurtigt, hvor hurtigt den kører. Og så CFM, som er hvor meget luft hvor meget luft den giver. Altså hårdere tryk. Ikke? Jo højere tallet er, jo mere luft slynger den igennem. Så det er jo jo højere jo bedre. Men så er det jo så ligesom en fin balance om, hvor meget larmer den så, når den, lad os sige, leverer 44. Så leverer den, lige knap 20 dBA. Så det er jo, der kan jo næsten gå sport i den, ikke? Men nu har jeg bare valgt noget standard, bare for at få det til at fungere, ikke? Så men det var faktisk alt for mig denne gang. Jeg håber, I kan bruge det.